Det er klumpen og raske penge. 2011 produktion. Lyt! Hele verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke kun om dig. Oh nej. Godmorgen. Det er lørdag formiddag, eller måske middag faktisk, her i Odense. Og jeg, som er mig, der klammer raske penge, jeg er her sammen med Klumpen. I aften, der spiller vi i Kolding. Og det er meget specielt, fordi det er det sidste job på vores lille sommerturné. Og det har været mega fedt, men nu er det slut. Så det er en speciel dag i dag i Klumpen og raske penges liv. Nu tror jeg, at jeg vil prøve at gå ud og finde Klumpen og se, om han er, ude og spise noget morgenmad, man kan være med på. Spytter du med skyen, får du selv regnen. Alt, hvad du smider ud, kommer med dig hjem. Gammeldags ting kommer tilbage på mod igen. Mennesker bliver til jord, lort bliver til gødding. Planter bliver til foder, bliver til kød, bliver til penge. De siger, det drejer hjulene i et kæmpe stort system. Åh, oh, tak, mand. Nej. Det sted, som vi skal hen og spille, det er et sted i Kolding, der hedder Pitstop, som vi har spillet på før, hvor det gik helt amok. Og derfor har vi, det er faktisk vores egen request, at vi gerne vil derhen og spille igen. Så kører vi. Tror det er et heldigt princip, at det skal snurre rundt, når du stiver, snurre rundt, når du på trip. Verden drejer, men du mærker det ikke, at den må dreje sig om noget, man ikke kan regne ud med matematik. Hele verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke kun om dig, oh nej. Så er vi kommet til Pitstop i Kolding, hvor vi skal spille i nat, og det bliver mega sjovt. Lad os lige gå ind og se, hvordan det ser ud. Hvad sker der, Dalton? Skal jeg lave lydbrug? Hvad betyder det? Det betyder, at lydmanden står og prøver at få instrumenterne til at lyde ordentligt. Og så sørger han også for, at dem, der spiller på instrumenterne, kan høre, hvad de selv laver, hvad de andre laver. Hvad så, Musse? Jeg er træt nu. Jeg er du træt nu? Ja, jeg er træt nu. Jeg kan også godt lide at putte lidt, inden man spiller der. Det er meget fedt. Meget fedt lige at putte lidt, og også helst lige tage en lille tur i bad og sådan noget der. Ja. Så man kommer helt frisk ind. Wah! Helt glad på scenen. Og dufter. Den drejer sig om at stå tidlig op og gå tidlig i seng. Den drejer lidt rundt om solen og drejer rundt om solen. Hvordan har du det med det, Rasmus? Tror du, det bliver sjovt? Glæder du dig? Er du nervøs? Er du nervøs? Jeg er lidt nervøs. Det er som regel. Det er meget fedt. Så ved man, at det er fedt. Det er dog det. Hvis det skal gøres, må du gøre det ordentligt. Hvorfor? Ah! Vi har sættet! Hele Kolding drejer rundt, og den drejer sig ikke rundt om dig. Men hvad er det så, den drejer sig om, hvis det ikke skulle være mig? Hvem er der inde i kernen? Hvad er det, der kigger ud inden fra centrum? Og hvem er vinden den vej? For jorden drejer højere om, jeg prøver at vende om. De roterer taburetterne hver fjerde år. Men jeg synes, man kunne skifte bong, man oftere. Tak fordi jeg har været så spurgt. Stop, man. Vi må lige måtte være derinde. Så har vi skulle spille en koncert. Nu er det slut. Godnat, igen. Det har været en sprød dag. Godnat til jer, man. Du hørte ham sige. Sige hvad? Raske penge. Og ham de kalder Klump One. En champion stiler fasongen.